Lige om lidt, der skal vi møde Burak. Og Burak han er 16 år, og ligesom så mange andre 16-årige, så bruger Burak sine weekender på at feste og drikke sammen med sine venner. Hej Burak. Hej. Hvorfor drikker du? Jamen jeg drikker, fordi jeg synes det er sjovt, og det er med til at holde sammenhold med drengene. Og så kan jeg lave nogle forskellige ting, som jeg ikke kan med når jeg ikke. Og hvad kunne det for eksempel være? Jo, det kunne for eksempel være, at det skulle en pige. Noget jeg ikke ville gøre, hvis jeg var et. Så, ja. Og er der andre grunde til, at du drikker? Ja, det er for eksempel, jeg kan holde mig udenfor, og jeg er med i det sociale, når jeg drikker. Så. Har du nogensinde været ude for nogle ulykker efter, at du har drukket? Ja, jeg har faktisk været ude for en ven. Han kom på hospitalet og skulle til udpumpning, så det var meget slemt, og han skulle ikke drikke efter det. Tusind tak, fordi du ville møde Selv tak. og fortælle os om din historie. Tak.